Det hele begyndte her, på det her magiske sted. En vinterdag, hvor jeg var faret vild i mørket. Vi sidder her på riddersalen, ude i vores dejlige, hyggelige café. Og inde på scenen, der bliver der prøvet på vintersilhuetter. Den karakter, vi følger, og som børnene ligesom skal forbinde sig med, det er et ungt menneske, som gennemgår en dannelsesrejse. Hun for år tilbage, så var hun altid bange for mørket. Men så kom hun ind på riddersalen, og der mødte hun Erik og Lisbeth, og de hjalp hende via H.C. Andersens eventyr med at finde ud af, at der både er lys og mørke i verden, og at det aldrig slutter. Når I kommer i riddersalen, så kan publikum forvente sig en meget festlig forestilling, meget musikalsk forestilling.